Overaction. Og god aften. Velkommen til Morgen TV. Jeg er John, en gammel YouTuber gamer. Det er min aftensmad video. Jeg kører den der Cities Skyline. Jeg er simpelthen nået op på 280.000 indbyggere. Yes. Bussen kører bare derudad, mens byen vokser. Hvis I undrer mig over, hvorfor jeg laver sådan nogle videoer med en bus, der kører den by, det gør jeg simpelthen fordi, at jeg spiller imens, og så venter på, at byen vokser. Men nu er min... Ja, så optager jeg selvfølgelig også køreturen. Jeg har ændret... Jeg har ændret ruten på den der Busline buslinje 2 i min Gag City. Til nogle nye veje og sådan nogle ting, jeg spiller. Så det skal jeg jo lige prøve at... køre. Yes, jeg har bare hældt det hele op her. Men det er så min nudelsuppe, bouillon og en plade nudler og to løg. Det tror jeg lige, jeg må spise et par dage. Simpelthen for at bruge nogle af mine løg. Altså hvis jeg spiser det her 4 dage, så er det 8 løg. Jeg prøver lige at spise 2-3 dage mere, inden jeg tager noget kød op. Jeg har jo masser af kød her. Yes. Men det her, det er ikke min dag 6 officielt. Det er min aftensmadvideo. Den laver jeg lidt senere, så det kan jeg snakke om på den. Men det her er jo brændende varmt, det her. 80 grader, jeg ved ikke hvor varmt det er. 80-90 grader. Jeg kan ikke bare spise det her, så nu. Yes. Men 280.000 indbyggere noget op på i Gag City her. Og jeg sidder stadig og føler lidt af min strøm selvfølgelig. Nu bussen kører. Klik der. Yes, jeg skal ikke vifte for meget rundt med min arm, fordi jeg har en kogende suppe. Nej, så strømmen er på 2809 megawatt, men jeg har vist målt 2844. Det vil sige, at strømmen er aldrig kommet ned under 2900. Men det er jo settings til 280.000. Jeg skal hele tiden rette de tal her, fordi min by... Det er settings, population settings til 280.000. Der står min elektricitet, står på... ja, den står på 81% nu, så der kan jeg jo også starte. Men jeg skal jo rette det hele tiden, når hvad står vandet på? Det står på 65%. Der står garbage, står på 93%. Jeg bliver nødt til at... Yes, jeg har sådan en monster stor by, så det er 1%. Før i tiden, der satte man det bare lige op 10%, eller bare lige for at få noget ekstra. Hvis jeg gør det nu, så går jeg jo kæmpe minus. Jeg har ikke rigtig noget større overskud nu, men jeg ligger på 4,3 millioner. Gør jeg der. Så må jeg få at se, det er klart, hvis indbygger hver gang det stiger. Jeg har jo betalt penge for den infrastruktur, jeg har i den by, som kan rumme flere. Det er klart, der kommer 5-10.000 ekstra til samme infrastruktur, så er der flere til at betale. Og jeg skår min økonomi bedre. Yes, men skal vi holde videoen over 5? Jeg vil bare sidde og spise det her. Men dagen startede rigtig varm, men heldigvis lufter det godt ud. Det blæser faktisk lidt at sige. Det er ikke så ulideligt, at luften står helt stille over. Så det er rigtig rart. Kan I have en god aften her? Og kort.